Sol over Gudhjem, Sandvig Allinge Blues, Leonora Christine visser sin pen. Vi bor i regnvejr, kirkeuret slår 12. Den kuldede greve rider igen. Sommer i Danmark, og solen gør, hvad den kan. Der er nok at tage fat på her i digternes land. Jeppe Aukjær på syre svæver ud over havet. Forerne står der endnu og glor. Nå, men jeg må også se og komme videre, siger blik og hoster. Han hader duften af mørke og jord. Sommer i Danmark, og solen